Boligafdelingen Gartnertoften ligger i den hyggelige bydel Magleby-Lille, syd for Øresundsmotorvejen og Kastrup by. Ejendommen er opført i 1977 som spredt rækkehusbebyggelse. På trods af årstallet virker bygningerne overraskende moderne, især på grund af en komplet tagrenovering, der fandt sted kort efter årtusindskiftet. Gartnertoften består af 51 boliger med 1, 2, 3 og 4 værelser. Boligerne fremstår lyse og funktionelle, og gennem tiden er flere blevet individuelt forbedret. Alle er udstyret med stort vestvendt vinduesparti med udgang til egen terrasse. Gartnertoftens fællesarealer ligger et godt stykke væk fra trafikken på Amager Landevej. Der er derfor altid fred og ro på den store legeplads, som er et populært mødested for børn i området. Heller ikke flytrafikken fra den nærliggende Kastrup Lufthavn er i stand til at forstyrre freden i afdelingen. Til gengæld kan beboerne glæde sig over bydelens mange tilbud med skoler, transport og supermarkeder lige rundt om hjørnet.